Moin! Og velkommen til en ny video her på kanalen. Så er vi sgu kommet ud og plåre. Ja, nu har jeg lige været ude og hente en helvedes masse forskellige reservedele til plåren. Jeg har hentet 20 spidser til hver side, så det var 40 styk. Så har jeg hentet 14 spidser til forplåren til hver side, så det var 28 styk. Almindelige spidser til forplåren, skal det så lige siges, for jeg har nemlig også hentet 12 styk af nogle længere og sådan nogle bredere spidser til forplåren, for dem vi ville gerne prøve. Bare for at se, hvordan de var. Så det er 12 stykker af dem, 6 til hver på den ene 6 fod plov. Så har jeg fået 12, altså nogle ekstra landsider med. Vi sætter sådan nogle firkantede stykker ude på landsiden, som vi slider lidt mere på det. Og så er de tilhørende bolde. Jeg har lige været op og hen ved PN-maskiner i Troldkær. Så når jeg kommer hjem, skal vi lige have dem smidt af bilen. Ja, det er sådan set. Ja. Det er lige dagens haul her af plov reservedele og sliddele her, det er jo. Dem skal jeg lige have lavet af bilen, så det laver lige en lille timelapse med nu. Lige sat vores elev i gang. Der har lige taget de første 5 træk og så lige få streget forøjeren op. Og så har jeg overladt 828'eren og den gamle 6-fod plov til ham, så han lige kan få plovet her i dag den 28. februar. Og ja, nu kan jeg selvfølgelig ikke lige se 942'eren, men som man kan se her, så bliver der faktisk kørt gylde ud lige inden ploven. Det var lige en lidt spontan beslutning her til morgen, at vi skal ud og køre gylder, og vi skal ud og plove. Så det er jo så fint. Jeg er godt, at han lige kan komme lidt i gang, vores elev, og mærke de nye maskiner lidt at kende. Han har vist plovet før, og det ser da var fint ud, det han laver her. Og jeg har selvfølgelig også det indstillet den. Nej. Ja, det er lækkert at komme lidt i gang. Jeg skal lige hjælpe min far for mig noget nu her, så jeg kører lige hjem igen med bilen. Så ja, nu lover de jo regn igen i morgen, så det bliver ikke, det bliver nok ikke til mere end det, hvad vi lige når i dag. Men det er jo godt nok, så vi kan komme lidt i gang. Derovre har vi en i 42'eren og gyllevognen. Og det er noget meget, det er jo meget let jord det her. Det er sådan en sandbak, kalder vi den der. Der kan man fandme køre hurtigt med majtasker, når man høster korn her. Desværre kan man næsten sige, men ja. Ej, det er jo godt nok. Der kan jeg lige inkludere lidt nogle clips, jeg lige fik filmet, da gyllevognen lige kørte forbi, og da han lige fik plovet og sådan lidt. Yes.